Jeg kunne godt tænke mig i hvert fald den første skive, at I ikke skyder videre, før det er, I ser, at jeg står og vinker dernede. Fordi der er mange af jer, der bare tænker, og så de ligger nærmest, jeg ved godt, I ikke kan se dem, men de ligger nærmest ingen steder i nærheden af den. Altså, okay. Og nogle af dem, der ikke engang når derned. Jeg ved godt, det er kæmpe lille bitte, det lød forkert, kæmpe lille bitte gap. Det er en mega lille bitte gap, I skal skyde den. Men brug noget ekstra tid på at i hvert fald ramme den første skive, ellers kan vi lige så godt lade være med at skyde efter den. Ja. Og så lige så snart I ser, at jeg står derude og dirigerer, som en dommer vil dirigere, så kan I lave det der drag. Og så er det kun bonus, hvis I får de 2 næste. Men det at lægge en god breakpain. Vi står her alligevel og skyder den. Så vil lige så godt gøre noget ud af det. Og så kan I få følelsen af, hvor lang tid der rent faktisk går, før I rammer noget. Super. Du ska inte bara flyta över. Han vill att när han visar out och när du har träffat den, då vandrar du. Men du måste träffa brick 1 innan du knallar vidare. Den. Alltså, i min värld så är det ju, skjuts det ju alldeles för mycket på den. Ja. Alltså när man är och skjuter på den så kommer han redan vara ute. Ja, men det är han ju. Det är i så fall om där står någon... Nu har jag inte vad han säger, men kör du igång nu. Go! Var det högt eller lågt? Du hör han skriker träff. Ja, jag hör det så. Kalle, låna Victus, gå ner efter han och skjuter. Vänta, jag ska bara springa över. Du ska göra det 2 gånger.